Okay. Jamen, jeg vil fortælle lidt om miljøfremmede stoffer, og jeg vil fortælle lidt om nogle af de udfordringer, som der er omkring miljøfremmede stoffer i spildevandsrensningen. Og som med en baggrund inden for mikrobiologi, så synes jeg, det var lidt skægt, at jeg fik den her invitation til at komme og fortælle. Og jeg skal nok prøve at dæmpe mikrobiologien, men mere fortælle mere generelt om de miljøfremmede stoffer, og hvad det er, der er de største udfordringer, som jeg ser det i dag. Så hvis vi tager overordnet set et konventionelt rensningsanlæg i dag, så fungerer de sådan set relativt fint. Vi har gode erfaringer med at fjerne COD, kvælstof og fosfor. Og de er relativt stabile. Og vi kan også økonomien i forhold til energien, som vi skal bruge for at kunne drive de her rensanlæg, er også forholdsvis fornuftig. Så de store udfordringer fremadrettet, som jeg ser det, er, at vi skal prøve at udnytte og få en bedre vandkvalitet i udløbsvandet. Og det er primært mikroforureningerne, som der kræver, at vi har en fokus på det. Og så er det også at prøve at kigge på de mere udledningskrav, som der er i forhold til kvælstof og fosfor. Og til at sørge for, at de bliver nogenlunde stabile. Og så er der selvfølgelig at prøve at se, om vi kan lave noget resource, eller noget genanvendelse af nogle ressourcer i vores spildevand. Så det, jeg vil fortælle om de næste par minutter, det er omkring bedre vandkvalitet i forhold til mikroforureninger. Og mikroforureninger generelt set er en bred sammensætning af forskellige lægemidler, rengøringsmidler og personlig pleje og andre kemikalier fra husholdningerne og fra industrien, som ender op i vores spildevand. Med en overordnet tommelfingerregel, så plejer jeg at sige, at ca. 50% af de mikroforureninger, som der ender op i vores spildevand, det kan vi faktisk det bliver fjernet i den almindelige konventionelle aktiv slam proces. Og det betyder, at vi har et relativt stort udsnit af mange forskellige typer af mikroforureninger, og nogle er totalt harmløse, og andre er mere skadelige. Og så er der selvfølgelig hele den problematik omkring, om der er en synergi mellem de forskellige komponenter i de her mikroforureninger, som betyder, at vi faktisk ikke har den helt store erfaring med, om det er noget, der er skadeligt eller der ikke er skadeligt, når vi får de her kombinationseffekter. Og dermed ser nogle synergetiske effekter mellem forskellige typer af komponenter. Så hele det her med at måle toksicitet på enkelte produkter er en uhyre svær proces, og derfor noget som nok er en umulig opgave, fordi vi ikke ved, hvordan samspillet er mellem forskellige typer af de her mikroforureninger. Så der har været en del debat gennem tiderne, og en af de sjove debatter var omkring en engelsk gruppe, som fortalte om det overhovedet var værd at begynde at gå ind og kigge på mikroforureningerne, og nogle af de komponenter, som vi kunne måle på, faktisk var mindre end 40% af de vande eller de floder, som der var i Tyskland, at vi faktisk udleder mindre end hvad man kunne finde i de systemer. Så de synes godt nok, det var i orden med et forsigtighedsprincip, men man skulle også lige tænke over, om det overhovedet var værd at begynde at bruge flere penge på at fjerne de sidste rester. Og det medførte lynhurtigt en meget stor debat, og der var nogle af de ting, der kom frem, var, at man skulle ikke, det at vi er usikre på, hvad der sker, skal ikke fra, er ikke en undskyldning for ikke at handle i det her. Og det til ligesom det er konsensus i øjeblikket, det er, at man skal bruge et forsigtighedsprincip, og man skal ikke undlade at handle, selvom man ikke ved, hvordan effekten er af det. Så lad os prøve at kigge på, hvad kan vi egentlig fjerne i sådan et konventionelt spildevandsanlæg. Nogle komponenter, det er dem, vi har herovre til højre. Det her, det er fjernelsesraten, det vil sige den reduktionsrate, som vi har i et system.
Hvis vi har en høj her, en høj bar her, så betyder det, at vi er relativt gode til at fjerne det. Vi kan fjerne 100% af de enkelte komponenter. Så de udgør ikke den helt store problem i vores, i vores udløbsvand. Så har vi andre produkter, og det er primært en af dem, som der går i, vil gå, se gå igen i rigtig mange af de målinger, der, der bliver lavet på den her type studier. Det er diklorfenak, som vi kan se faktisk i et konventionelt anlæg overhovedet ikke bliver påvirket. Så der er lige så meget i, i indløbet, som der er i, i udløbet. Og så er der en lidt en spøjk tilfælde her, af, af rigtig mange forskellige produkter ser ud til, at der faktisk bliver, der er mere af det i udløbet, end der er i, i indløbet. Og hvordan kan det så være, og hvordan kan det hænge sammen? Det er jo så primært af, når vi optager forskellige lægemidler, så den måde, vores krop fungerer på, er, at den opfatter det som et miljøfremmed stof, eller et, et, et fremmed stof, som ikke har nogen effekt i vores, i vores krop. Men uden at det bliver omsat, så hvad hedder det, for at få en, for at få det udskilt, så hvad hedder det, så sidder den en lille sukkergruppe på mange af de her komponenter. Og den der lille sukkergruppe, den gør, at når det kommer ud i vores spildevand, så når vi prøver at måle på det, så måler vi som, mod en standard, som er det produkt, som vi ser fra, fra industrien. Og så vil vi ikke kunne detektere det. Men når bakterierne i spildevandsanlægget, de ser et, et fremmed stof, hvorpå der sidder en lille sukkergruppe, så den sukkergruppe, det vil være, det er energi for, for de organismer, så de har nogle bestemte enzymer, som kan kløve den her sukkergruppe af, og pludselig bliver de så detekterbare i vores spildevandssystem. Så derfor ser vi, at rigtig mange produkter faktisk bliver mere synlige og, og bliver direkte i, i gåsøjne produceret i vores spildevandsanlæg. Og det er en af de ting, som, man, som jeg også gerne vil prøve at promovere en lille smule her, er måden, man måler forskellige mikroforureninger på, er virkelig afgørende for, hvad det er, man rent faktisk prøver at konkludere på de her systemer. Så hvis I kan se, hvad der står her, så er, har jeg prøvet at, at kigge på nogle af de processer, nogle af de skæbner, som de forskellige mikroforureninger de har i et spildevandsanlæg. Og det vi kan se, det er, at hvis vi tager et, et modelstof, der kommer ind, jamen så undergår det en lang række forskellige fysisk-kemiske processer, men også nogle biologiske. Så typisk så tænker vi det som en, en biologisk omsætning, det vil sige, at der sker en nedbrydning til enten fuldstændig mineralisering til CO2, eller også bliver det nedbrudt til nogle andre biprodukter. Men der er også en lang række andre processer, som der undergår i de her spildevandsanlæg. Så dels er der mange af dem, som er flygtige, det vil sige, at lige snart vi begynder at belufte vores spildevand, så bliver de sendt til, hvad hedder det, kommer de ud af vandfasen. Og så er der også rigtig meget sorption, det vil sige, at det bliver adsorberet eller absorberet til forskellige matricer. Og de her processer er typisk også de samme fysisk-kemiske principper, som vi bruger, når vi gerne vil optimere fjernelsesprocesserne. Og som biolog, altså mikrobiolog, så er, har vi en tilbøjelighed til at sige, at biologisk fjernelse det er billigt, mens fysisk-kemiske processer er typisk mere dyre at få kørt af. Og det er til en vis grad rigtigt, men vi kommer også til at se, at, hvad hedder det, at, at det er kombinationen, som faktisk er den vej, at det peger på, at vi skal gå for at få den mest optimale fjernelse af vores spildevand, eller vores mikroforureninger i vores spildevand. Nu skal vi se, om det passer. Så hvis vi tager et tilfældigt komponent mikroforurening stof, i det her tilfælde er det triclosan, fordi det har jeg arbejdet med i nogle år, så er det et antibakterielt komponent. Og den antibakterielle komponent, hvis vi prøver at lave en masse balance over, hvad der sker, når det kommer ind i et spildevandsanlæg, så vil vi se, at ca. 5% af det, der kommer ind, det løber direkte ud sammen med, med udløbet. 10% af den triclosan, der kommer ind, bliver metyleret, det vil sige, at der bliver sat sådan en lille metylgruppe på her, og på samme måde som før med sukkergruppen, så bliver det gjort ikke detekterbart, eller det forsvinder i hvert fald ud fra vores normale detektion af, hvordan triclosan er til stede i vores system. Så en almindelig analyse vil bare fortælle, at de 10% de er i hvert fald forsvundet, og de er blevet omsat.
Men rent faktisk så er det blevet til et endnu mere potent stof, som bare har en lille metylgruppe sat på. Men det har faktisk samme toksiske effekter over for bakterier som vores hovedprodukt herover. Så er der noget, der bliver bundet til forskellige komponenter i vores spildevand, og 30% bliver faktisk bundet til eller absorberet i vores slamflok og kommer ud sammen med det overskydende slam, der bliver produceret i vores anlæg. Og så er der cirka 40%, som vi har beskrevet som ukendt. Det vil sige, vi ved ikke helt, hvor det forsvinder, men det er højst sandsynligt en biologisk omsætning af det her stof. Og det indebærer blandt andet nogle forskellige nedbrydningsprodukter, som vi igen ikke detekterer, hvis vi ikke kender til stede den fysiske eller den kemiske sammensætning af det, og hvordan det bliver skal detekteres i vores system. Så hvis vi laver sådan en masse balance, kan vi se, at det ikke bare er en biologisk omsætning af vores miljøfremmede stoffer, men at det faktisk forsvinder ud i forskellige andre områder. Og fuldstændig på samme måde med andre typer af miljøfremmede stoffer, at vi kan se, at hvis vi kender nogle af nedbrydningsprodukterne for ibuprofen, naproxen og diklorfenak, så vi ser, at efterhånden som de bliver nedbrudt, jamen, så bliver der produceret nogle af de her nedbrydningsprodukter. Og de nedbrydningsprodukter bliver typisk produceret med en fuldstændig anden kinetik, som typisk er meget langsommere omsætteligt end vores oprindelige hovedprodukt er. Så når vi begynder at modellere og prøve at lave ud fra en kinetik omkring de her stoffer, så skal vi altså huske på, at nedbrydningsprodukterne skal vi også kunne karakterisere og tage med i vores beregnelser. Hvis vi igen kigger på effektiviteten, hvis vi kigger mellem forskellige typer af anlæg, hvad sker der så med vores forskellige miljøfremmede stoffer? Og en af de ting, vi kan se det igen med udgangspunkt i triclosan, så er det, at hvis vi tager nogle forskellige typer af anlæg, i den her tilfælde er det nogle geografisk biased målområde, vi har kigget på, I kan se det fra Nordjylland de fleste, så vil vi se, at der faktisk mellem de forskellige anlæg er forskellige rater, hvormed de bliver omsat de her og forsvinder i den her forskellige typer af anlæg. Og hvis vi prøver at gøre det på rigtig mange forskellige anlæg, og så prøver at modellere og korrelere det op til, hvad er det, der betyder noget i de forskellige typer af anlæg, så kan vi se, at belastning og anlægsdesign og driftsforhold er de primære parametre. Specielt belastning, hvis de er vant til at se det her stof, er der også typisk en biologi, som gør, at de er i stand til at kunne omsætte det bedre. Men inden for de driftsforhold, som der er med til afgørende for, om hvor effektiv en fjernelse vi har, så er det primært opholdstiden, som er super vigtig for bakterierne lov til at kunne arbejde med det her stof. Og de bakterier, som der er til stede, bliver de tilbageholdt, eller bliver de faktisk vasket ud. Så det er nogle af de primære parametre, som er betydende for, hvor effektiv vores fjernelse det er. Så nu har jeg fortalt lidt om, at vi har altså nogle forskellige parametre, som vi faktisk kan dreje lidt på. Og så er det de parametre, hvis du nu spørger mig som en mikrobiolog, så føler jeg mig lidt som den her trold. I kender også trolde fra sociale medier, en som der godt kan lide at provokere og prøve at sætte forskellige grupper sammen mod hinanden. Det kunne være afholdsfolk, der bliver kombineret med nogle ølbrygger eller ølentusiaster, så kommer der en sjov diskussion ud af det her. Og på samme måde føler jeg lidt, at som mikrobiolog er der faktisk nogle parametre her, som vi har glemt at tage højde for. Så I må lige tage lidt med, at jeg kunne ikke lade være, og jeg var stadig fristet til lige at fortælle lidt om de her muligheder for faktisk at optimere biologien. Og jeg skal nok prøve at summere op til allersidst, hvordan vi kan kombinere tingene. Så en af de ting, som vi typisk ser, det er, at hvis vi prøver at tilbageholde biologien, så vil vi i form af enten at tilsætte forskellige bærelementer og få sat en biomasse på de her bærelementer, så kan vi gøre det i forskellige
fuldskalaanlæg, et i Sverige og et i Schweiz, hvor man simpelthen har prøvet at tage en enkelt tank og så fuldstændig blande op med nogle af de her bærelementer, og så prøve at måle effekten af omsætningen før og efter. Og det vi kan se, det er, at for eksempel med diklorfenak, at vi faktisk har kunne øge omsætningen en 8-10 gange, bare ved at kunne tilsætte og fixere noget af biomassen på nogle af de her bærelementer. Og på de forskellige komponenter, som vi har kigget på, og vi kigger på nogle af de meget svært omsættelige stoffer, kan se, at vi faktisk har kunne fjerne relativt meget mere ved at tilbageholde bakterier, som ellers bliver udvasket i vores systemer. På fuldstændig samme måde har vi også haft et projekt, hvor vi har kigget på, om vi kunne tilbageholde de her bakterier, som der kunne omsætte de forskellige miljøfremmede stoffer ved hjælp af forskellige membransystemer. Og det giver faktisk fuldstændig samme typer af resultater, at vi kan tilbageholde de organismer, som er specialiseret i at omsætte de her miljøfremmede stoffer. Og bare for lige at vise, at vi ved, at det er enkelte typer af bakterier, som der kan omsætte det her, så har vi udviklet en metode for mange år siden, hvor vi har kigget på optag af radioaktive mærkede isotoper, og så lægge sådan en fotografisk film henover, og hvis der er radioaktivitet, der er inkorporeret, og det vil sige bakterier, som har været i stand til at kunne optage de her miljøfremmede stoffer, jamen så vil de blive dækket af små sølvkorn. Og det betyder, at vi kan sige at påvise, at de rent faktisk har optaget og omsat de her miljøfremmede stoffer. Det er et tilfælde, hvor vi har kigget på tritiummærket E2, som er det aktive stof i p-piller. Og det vi kan se, det er, at der er enkelte typer af bakterier her, som er i stand til at optage lige præcis det stof og inkorporere det i det biomasse. Og hvis vi sammenligner med, hvor mange bakterier der er totalt set i det her, så vi kunne estimere, at den lille gruppe af meget specialiserede organismer, der kan omsætte lige præcis det her miljøfremmede stof, udgør omkring 0,1 promille af de bakterier, som der findes i vores system. Og sådan ser vi for rigtig mange forskellige typer af de her mikroforureninger, at der er meget højt specialiserede mikroorganismer, som kan omsætte de her forskellige typer af komponenter. Så det var lidt om mikrobiologien. Generelt set er det sådan, at hvis vi kigger på vores mikroforurening og koncentrationen af vores mikroforurening, så og sammenholder med, hvor prisen er for at kunne fjerne det her, så er det sådan, uanset om vi kigger på mikrobiologi eller vi kigger på kemi eller fysisk-kemiske metoder, jo mere der er af det, jo billigere bliver det, jo mindre der er, jo højere bliver prisen for at fjerne det her. Så mit budskab i dag skulle gerne have været, at mikrobiologien kan være med til at fjerne nogle af de her komponenter, og så vil man kunne efterpolere, efter man har optimeret mikrobiologien, har givet biologien en chance, så man kunne efterpolere og fjerne de sidste rester ved at bruge fysisk-kemiske metoder, som vi har hørt i dag, og dermed opnå den synergi i fjernelsen af de her mikroforureninger. Og det tror jeg var mine 20 minutter. Så hvad hedder det? Jeg ved ikke, om der er tid til spørgsmål, eller om... Det var lige et opklarende spørgsmål. Ja, okay. Det var lige et opklarende spørgsmål til det sidste slide med prisen. Var det pris per kilo stof, eller var det sådan ligesom totalprisen, der faktisk blev mindre, jo mere der var af det? Det er et overordnet princip i, at, at hvis du vil fjerne de sidste rester, okay, så er prisen relativt dyrere, ja, og for at få fjernet de aller sidste rester. Så det er jo mere et bredt koncept i, hvordan pris versus koncentration. Så jo lavere du skal have af udløbskoncentration, jo dyrere bliver det. Ja. Det er det, der ligger i det. Det er det. Tak.